Ja, jeg hedder Martin, og jeg er fra Smart Architects, og vi er en tegnestue, som beskæftiger os med at omsætte nogle af de her mange fantastisk inspirerende idéer og filosofier, som vi er blevet præsenteret for i dag. Vi er en tegnestue, der eksisteret i 5 år, og det er ikke så lang tid for et arkitektfirma. Det er til sådan nogle store mastodonter, der har været i over 100 år. Ikke? Så vi er lidt små, og vi har specialiseret os i området omkring læringsmiljøer og skoler, og simpelthen for at kunne konkurrere med de her store mastodonter. Og vi synes, det er vanvittigt spændende at arbejde for det her område, og dykker ned i alle mulige forskellige typer opgaver. Før jeg så kommer med på det, så vil jeg gerne lige dem, der er lidt globalt orienteret og fortælle, hvad vi skal lave i dag, eller se på i dag, eller høre mig fortælle det. Først så lidt om os, så noget om læringsmiljø i historisk perspektiv, så er der noget om fremtidens læringsmiljø, så er der noget om læringscenter, der kommer vi til noget mere konkret her. Hvordan gør vi? Hvordan ser nogle af de her ting ud? Så skal vi se på aktivitetsspecifikke læringsmiljøer. Så skal vi se på et projekt, der hedder Skole Plus. Først vil jeg gerne lige fortælle lidt om, hvem vi er, hvad vi går og laver. Vi laver altså ting i mange forskellige skalaer. Det her det er et billede af 56 skoler, som vi har lavet helhedsplaner for i Aalborg Kommune. Så det er en helt kæmpe stor skala, hvor det er 2,5 milliarder investeringer og sådan noget. Så det er ret stort. Og så bevæger vi os lidt nedad og ser på arbejde med brugerinddragelsesprocesser og sådan overordnede koncepter for, hvordan man skal organisere skoler og få implementeret idéer og de her filosofier, som vi hører om i dag så mange gange i læringsmiljøerne. Vi arbejder med at etablere bygninger, traditionelle skoler og gymnasier, altså store bygninger, ikke? Helt almindelige og ualmindelige skoler også med heldigvis. Og så arbejder vi med indretning af større rum, hele skoler, på alle mulige forskellige niveauer. Det vender jeg tilbage til. Så arbejder vi også lidt med design. Det her det er altså et kreativt studiemiljø på en videregående. Det er specielt det sidste ting, jeg vil tale om i dag. Altså, dem der er sådan lidt nede i skala. De helt store linjer, det kan I få en anden gang. Men det er lidt mere i den her mindre skala, der beskæftiger mig med i dag. Så uden at skal gentage, hvad der er blevet sagt flere gange, så er der ikke sket ret meget med de læringsmiljøer. Hvis vi sådan går helt tilbage, så er der jo faktisk, så stammer de læringsmiljøer, som vi har set på, og som Kasper også kom med et ganske udmærket eksempel på, hvor de sad på rækken. Det stammer faktisk fra kirken. Og for det ekstra løgn, så hedder det først, at sådan alle tavler op, og præsten står og prædiker. Det kan vi jo godt engang med forveksle med nogle af de lærere, der står op og elsker og hører på sig selv, og forkynder dansk fælles ord, hvad det kan være. Det er jo meget sjovt, at der faktisk skal ske så meget udvikling. Og lidt frem i tiden, det her er mine øjeforældres tid, ikke? Drenge og piger, og sidder stadigvæk lidt på bænke, og det har garanteret også en masse piger på skolen. Jeg var lidt længere frem på min morfars tid, hvis bedsteforældres tid. Der sidder de også der bænket på rækker, og læreren læser højt af dagens tekst. Så går vi frem til min forældres tid. Der så det cirka sådan der ud. Der er bænken blevet skiftet ud på stole. Stadigvæk samme princip, som vi kan se. Ret fint lokale egentlig. Men det er jo stadigvæk de samme principper. Det er det fra min egen skoletid. Der er kommet lidt vægt på bordene. Men ellers så og de fine hvide vægge er blevet skiftet ud på mursten. Så er vi fremme med den seneste skole, jeg har besøgt. Det er faktisk i en retning det samme. Det er skræmmende, hvad det der er sket. Hvis man ser, hvor meget der så er sket på den pædagogiske og didaktiske udvikling, så er det fuldstændig vanvittigt, at vi har læringsmiljøer, som ser sådan der ud i forhold til, hvor meget der virkelig er sket. Tavlen blev skiftet ud med et smartboard. Jo, så passiviserer vi eleverne endnu mere, ikke også? Og skolen kan dreje over på sådan noget. Det er det, der er sket på i læringsmiljøerne. Det er jo tragisk. Ja, det er jo fuldstændig det samme, som det var. Altså i virkeligheden, så er vi jo gået fra, at der for mange år siden, der var der en god sammenhæng mellem den pædagogiske praksis, den didaktiske praksis og læringsmiljøets udfordring. Altså de talte ligesom sammen. Dengang var der kæft til ret, når man blev efter, hvad der blev sagt, så fik man ordentligt ind på lampen. Og i dag, der sker der faktisk lige udsatte. De to ting bevæger sig væk fra hinanden. Og det har vi undret os meget over, hvorfor det er. Altså hvorfor det er, og hvad vi gør ved det mindst. Hvis man sådan ser lidt historisk på det, så er der blevet forsøgt rigtig mange ting. Det er en
åben skole i USA i 60'erne, og dengang der havde man også tænkt på livet, og tænkt på en ny opfindelse, der var tavlebyen her. Man sad i kæmpe store, det var en så stor lagerhal, der blev lavet op til undervisningslokale, ikke? Og der fandt de hurtigt ud af dengang, at det virkelig blev rigtigt det her. Der er simpelthen en kæmpe stor gruppe af børn, som falder ud, det ikke koncentrerer sig i de her miljøer, der er problemer med akustik osv. Så kunne hjælpe, når man ikke gør nøjagtigt det samme 60 år efter det Danmark, ikke? Det er ikke sjovt, hvordan historien gentager sig, det er ikke altid til det gode. Det her det er Hellerup skole. Der har været snakket rigtig meget om Hellerup skole. En af de ting, som der er fakta, det er, at der har været en udskiftning af personale i de første 10 år på 300%, og der har været 7 skoleledere. Så det siger lidt om, hvor mange problemer der er forbundet med at lave skoler, som er så rationelt anderledes, som er så meget anderledes end det vi ellers gør. Så det er måske ikke vejen frem. Så kan man spørge sig selv, hvorfor er det, man gør sådan her? Hvorfor er det, man laver de her kæmpe store åbne skoler, de her fleksible læringsmiljøer, som man taler så meget om? Jamen, jeg tror, det handler om, at man er bange for at have en holdning til, hvad skolerne skal kunne. Man er bange for en holdning til, hvad læringsmiljøerne de egentlig skal. Så derfor så giver man bolden af videre til lærerne. De stakkels lærere, der står derude, de ved jo grundlæggende ikke noget omkring, hvordan man etablerer rum, der understøtter inden. De er ikke uddannet til at arbejde med rum og rumligheder. Men det er dem, der står med dem. Man giver dem stole og ord på hjul, og alting skal flyttes rundt. Og fleksibilitet er ligesom armen i kirken, ikke? Det er det, man bruger det hele tiden. Det synes jeg er lidt trist, fordi i virkeligheden, som Webben også sagde, så er det ikke møblerne, der skal være det fleksible. Det er også som mennesker, der er fleksible. Det er os, der hele tiden kan og skal flytte os i forhold til at få vist ud af den måde, som vi lærer på, men også den måde, som vi bruger rummet på. Jeg kan komme med 100.000 eksempler, fordi jeg ser det næsten dagligt, når jeg er ude og besøger skoler. Det er en skole, der hedder Sund, som fik bygget en helt ny skole for nogle år siden. Det her det er fra mellemtrinet, og der ligger klasselokaler herude. Det der, det er ligesom væggen ikke til klasselokaler, så er der glas lige meget rundt. Så ligger de rundt som perler på en stor, og så inde midt i der sådan en kæmpe stort fællesområde. Det var så stedet, hvor man skulle kunne alt, ikke? Altså fleksibilitet og og så skal vi have store skolefester, og vi skal have små grupper, der arbejder, og vi skal have nogen, der sidder og laver gruppearbejde i andet hjørne. Men det gik altså ikke ret lang tid. Det her det var 3 år efter, det blev opført. Så blev pedellen sat i gang med at sætte nogle blødende maskinplader, fordi det der rum, det virkede ikke. Altså det gjorde det stadigvæk ikke. Heromme på den her side, der var der en elev, der sad og var ked af det, fordi at han var blevet mobbet, eller jeg ved ikke, hvad det var. Så heromme på den anden side, der står der en lærer til med en elev om karakterer. Altså det er jo fuldstændig sådan modsat rettet, og det rum, det fungerede bare slet ikke. Så vi kan finde masser af rum, der ikke fungerer, men hvad skal der så til for, at det fungerer? Det er det der, som vi går enormt meget op i. Det letteste ville være, hvis vi havde sådan en fremtidsmaskine og kunne rejse ud i tiden og se, hvad sker der egentlig om 50 år. Og det er jo ikke så helt realistisk. I stedet for så bliver vi nødt til at gøre nogle andre ting. Hvad er det egentlig, der skal til for at lave et læringsmiljø? Det er et spørgsmål, det har vi stillet os selv rigtig mange gange. Og når vi sådan spejler os i vores kollegaer og i kommuner og skoler rundt omkring, så har man ofte taget udgangspunkt i, at man sigter mod en pædagogisk didaktisk teori. Det har ofte været det, der har været udgangspunkt for den måde, man etablerer og organiserer skoler på. Vi tror, det er noget andet. Derfor så har vi lavet sådan et bloksteater, hvor læringsmiljøet er i midten, og så er der så 3 faktorer, som definerer hvad, hvordan, hvilke faktorer, der er vigtige for, at man får et velfungerende læringsmiljø. Det første, det er selvfølgelig det er de fysiske rammer og økonomi. Det er ligesom meget vigtigt, når man skal etablere læringsmiljø. Det er ikke uanede midler, man har. Og ofte så er det heller ikke en ny skole, man bare kan bygge. Nej, så er det nogle eksisterende rammer, som man skal prøve at udfylde. Så fysisk ramme og økonomi, det er et parameter. Et andet parameter, det kan være svært at se her, men det er brugerne, den organisation, man ligesom har opbygget i sin skole. Det er ikke lige meget, det er indskole, man designer til, det er udskoliske elever, eller det er gymnasieelever, eller det er videregående uddannelse, eller hvad det er. Altså det er jo helt fuldstændig vidt forskellige brugere, og det er vidt forskellige organisationer, der er designet til. Det sidste, det er læringsaktiviteten. Det er jo ikke ligegyldigt, om man har undervisning i idræt, eller man har undervisning i dansk. Det er 2 vidt forskellige fag. Så derfor bliver vi også nødt til at etablere forskellige læringsmiljøer, som målretter sig mod de forskellige fag. Så det er sådan lidt vores træning i det her, som vi mener, der skal til for, og det er de ting, man skal overveje for
forhold til at etablere et velfungerende læringsmiljø. Hvis vi lige skal tage det første her, så det er sådan et godt eksempel. Det er jo det der fysiske rammer, ikke? Altså det er jo noget med klasselokale, med væg og begrænset økonomi. Det kan jeg næsten ikke sige. Men det er det der med, at mennesker er forskellige. Altså vi er der ikke to elever, der er ens, som der også Vinter sagde tidligere, hvorfor lave 28 eller 24 ens pladser til 24 forskellige mennesker. Det er jo ingen mening. Vi har alle sammen forskellige udgangspunkter, det bliver vi nødt til at designe efter. Vi kan ikke bare designe efter en pædagogisk teori, den holder i 5 år, så skifter vi til noget andet. Så vi arbejder med at designe efter mennesker. Vi er jo langt mere, altså den måde, som vi fungerer på, og vi har jo ikke udviklet sig vanvittigt meget de sidste mange år. Så det er en grundpind, den måde, vi tænker design af læringsmiljø. Den tredje grundpind er så læringsaktiviteter. Der har vi fundet frem til 5, som jeg kan høre ligger ret meget forlængelse af det, som Rosa Bosch har arbejdet med. Vi har bare ikke stedsgjort, vi arbejder med aktiviteter i stedet for. Vi kender dem alle sammen, og ifølge os, så er det de her 5 aktivitetstyper, som dækker alle aktiviteter, læringsaktiviteter og undervisningsaktiviteter i skolen. Der er formidling, diskussion og samtale, individuel fordybelse, fysisk bevægelse, produktion og undersøgelse. Jeg vil meget gerne høre, hvis der er nogen, der kan tilføje noget, som ikke falder under de her 5 kategorier. Det er et af de grundlag, som vi arbejder med i forhold til etableringsmiljø. Hvis vi så kan se på, hvordan vi gør det, nu det er jo det her, som vi arbejder med til daglig, altså og prøver på ligesom at omsætte alle de her forskellige ting til noget, som vi mener, det fungerer. Så har vi her en skole, det er en skole i Aarhus, hvor vi har prøvet at etablere læringsmiljøer, som er kodet til specifikke aktiviteter. Det her, det er et sådan traditionelt klasselokale, og det er aktivitetsorienteret. Det er ikke et sted, hvor der foregår formidling, som der foregår i rigtig mange klasselokaler. Her der foregår der gruppearbejde, det vil sige, at vi kalder for diskussion og samtale. Det er der jo en så man kan få noget fysisk aktivitet. Jeg skal lige sige, at det er et indskolingslokale. Og så ved siden af i et halvt klasselokale, det her de er nemlig ikke så store, så har vi lavet et formidlingsmiljø, som er opbygget af sådan nogle skuffetrapper her om bag, eller der er en stor pude, hvor man kan lave noget mere sådan kinestetisk orienteret undervisning og læring. Noget, hvor man er lidt fysisk aktiv. Det, som vi arbejder med, det er at prøve fuldstændig at nedlægge alt undervisning og fritidsaktiviteter. Vi ser i stedet for på aktiviteter, fordi de der 5 aktiviteter, som jeg viste før, det er faktisk også grundlaget for den måde, man arbejder på i sine fritidsaktiviteter, SFO og hvad det er, der sidder rundt omkring. Det er virkelig nøjagtigt de samme aktiviteter. Så slipper man for at have en konflikt imellem, hvor man nu skal stille bord op på den ene og den anden måde, når det skifter fra det ene tidspunkt af dagen til det andet. I stedet for så er aktiviteterne ligesom indeholder alle mulige forskellige måder at arbejde på. Også selvom det hedder at lege med Lego, eller det hedder at lave uarbejde omkring en matematikopgave. Så rummet, jeg hopper videre til det næste. Det her det er et eksempel på et rum, der understøtter diskussion og samtale. Det kunne være en stor del af sprogfagene for eksempel. Det handler meget om at tale sammen. Hvis man skal lære engelsk i mellemtiden, så er det vigtigt, at man taler med hinanden, man kan se hinanden, man kan se hinanden gestikulere, man kan bevæge sig, man sidder ikke snakker i nakken på sin kammerat, man taler til hinanden, man taler sammen, man kan diskutere ting. Bygge op efter princippet fra Folketinget, hvor der er ligesom en formand, der sidder heroppe, det kan være læreren eller en anden elev, som kan styre en diskussion, så er der nogen, der sidder herude omkring, kan se hinanden og kan diskutere på ligeværdigt niveau. Det her, det kalder vi for et fordybelsesrum. Det er sådan set en læsesal på et bibliotek, som vi har trukket ind i udskolingen. Hvor man kan sætte sig hen, hvis man skal fordybe sig. Det er jo ikke noget, man sidder og skal prøve at fordybe sig et eller andet sted, hvor der er foregår 10.000 ting. Så i stedet for så arbejder vi med en stærk kodning af forskellige læringsmiljøer, specielt i udskolingen, hvor vi afskaffer fuldstændig klasselokale, men i stedet for beskæftigelsen med faglabs, som understøtter forskellige fag og forskellige måder at arbejde på. Måske ikke så meget på fag, men mere forskellige måder at arbejde på. Der er sådan en ret interessant diskussion, hvordan man overlapper fag og aktiviteter. Der mener vi, at vi skal være stillet en mellemting. Eksempelvis så kan der et gruppeauditorium her sagtens foregå undervisning som de forskellige fagligheder. Det vigtigste, mener vi,
den aktivitet, der ligesom foregår, den understøtter alle delene. Så det her, det er en gensignering af, hvordan et laboratorium ser ud. Laboratoriet er særligt ved, at man er tæt på formidleren. Det kunne vi godt have brugt her, ikke? Der er ligesom lidt mere intimitet. Man er tættere på dem, der skal på modsatte, kan man sige, og man får en mere intim relation, og det bliver lettere at fastholde elever, som måske er svært ved at fokusere, tænker jeg. Så her der er det jo så et laboratorium, som lynhurtigt kan omdannes til, at man sidder i gruppe og arbejder. Det kan være sådan noget, det kan være noget med, at man har et kort oplæg, og så har man en opgave, man skal arbejde med, og så vender man tilbage og får en fælles beslutning. Så på den måde så kan man arbejde med alle mulige forskellige rummeligheder, som understøtter forskellige aktivitetstyper. Det vi lige har set, det var noget, som er i gang med at blive projekteret. Og det vi skal se nu, det er et eksempel på noget, som vi har lavet. Det her, det er på anden skole i Aarhus, hvor vi fik stillet en opgave, hvor man laver et læringscenter. Så kan man spørge sig selv, jamen altså, hvad er et læringscenter? I gamle dage, der var det jo, og stadigvæk sådan er det også mange steder, der er det jo et sted, hvor man opbevarer bøger. Så der har man bogreoler stående på rækker, og så kan man gå ind mellem de her opbevaringsreoler og finde en bog, som er skulle i. Nogle steder er måske heldigt, at de er en sofa eller et lille gruppearbejdsbord. Vi lavede et projekt her, hvor vi fuldstændig ryddede alle de her reoler og smed dem ud. Og i stedet for så købte vi nogle forholdsvis billige reoler og stillede dem op. Fik lavet nogle forholdsvis enkle kasser og fik på den måde lavet et læringscenter, som kan mange forskellige ting. Vi tænker, at et læringscenter, det skal ligesom være et sammenkog, man kan sige en markedtræning med, hvordan en hel skole den fungerer. Det skal ligesom være sammenkomst i et rum. Og på den her skole, der vil faktisk vise sig, at det her rum er så eftertragtet, så det er en slås i pausen om hvem der skal google lokalet. Rummet det er cirka 400 kvadratmeter, og vi har etableret det med maling og alting for 750.000. Det er jo fuldstændig vanvittigt i forhold til, hvor mange kvadratmeter der er. Så det er ret interessant, at man sagtens kan lære noget, som ikke er monsterdyrt, men som har en høj funktionel værdi, og som iscenesætter forskellige typer af læring og undervisning. Så det er en anden del. Vi arbejder med sådan nogle kvadratiske elementer, som består af de her kasser, og så indeni er der forskellige indhold. Nogle steder der er der et læsetårn, man kan holde op i, så det er op og læse videre. Andre steder der er en sofa, så har vi et bogbjerg herovre, og der er nogle pladerkasser. Det er vel. Hvilken ikke. Så der. Andre steder er der små kupéer, hvor man kan kravle ind og sidde og arbejde. Eller kan jeg sidde her og indvendt fordybe sig i forskellige ting. Så vil jeg sidde og gøre noget. Det, der sådan er lidt anderledes for det her, det er, at al den plads, som man bruger til gang mellem de her forskellige reoler, det er vi brugt til at lave nogle andre ting i stedet for. Når man laver de her store kvadratiske bogreoler, i stedet for at fylde noget ind i den, så er der også plads til det, at man kan fylde noget ud af det. Så det er kun et spørgsmål om at tænke det lidt anderledes, i stedet for at være bogopbevaring, som selvfølgelig simpelthen være Skole Plus er et eksempel på, hvordan det er faktisk noget, der er støttet af Anlægsfonden og Redalia. Det er sådan en kampagne, som har fokus på at etablere bevægelse i allerede eksisterende gangarealer eller eksisterende skoler, uden at man skal ud og bygge nyt. Altså i forlængelse af reformen, hvor der er de her 45 minutters bevægelse der, så stiller det jo en masse udfordringer i skolen. Det er så prøvet på at løse det her på en skole i Aarhus. Den er lidt sådan, der er lidt for meget byggeserien. Det som jeg gerne vil vise, det er, at vi har sat væg op her med reoler eller garderober. På den ene side, der har vi en mængde gang, og på den anden side, der har vi genvejen, kan man sige, eller omvejen. Et sted, hvor man bliver fysisk udfordret på vej ind i klasselokalet. Så der er måske nogen, der får brændt lidt krudt af på vej ind til en time, hvor de ellers bare skal sidde på deres finale i 3 kvarter. Så det kunne være en måde at få mere bevægelse på. Det her kunne være en anden måde at få mere bevægelse på. Det er samme projekt. Rundt på alle gangene, når der ikke lige er en garderobe, så har vi stillet sådan nogle bøjler op her. Og man kan selvfølgelig gå ned langs den ene side, og så kan man ellers lave alle mulige ting i de her forskellige bøjler. Og vi arbejder med at man bliver motiveret ud fra 3 forskellige faktorer. Der er dem, der sådan er konkurrenceorienterede. Så er der nogle af de her bøjler, som er
orienteret mod nysgerrighed. Det er for eksempel en stige med et lille fag, og der er nede under. Heroppe der er der en net. Hvis man skåret hul i offentligheden ned med lys, så kommer der ud. Og så kan man kravle derop. Det er måske lidt svært for nogle af de her børn. Så får man så belønningen ved at få lov til at ligge deroppe. Man kan sige, at lade sig bevæge af de andre, som også er med. Så lige pludselig så kommer der en masse forskellige motoriske udfordringer ind i det, og tage omvejen hver gang. Altså over trappen og ind om lidt og lidt på mange trappen. Over i idrætsfløjen, der var der en masse gamle omklædningsrum. Men i dag der er der ikke sådan nogen, der klæder om længere. Det gør de alle sammen derhjemme, eller jeg vil også klæde mig selv ikke om. Så derfor så lavede vi sådan et omklædningsrum heroppe til, det gør vi, et omklædningsrum op til et dansestudie, hvor man i stedet for kan lave alle mulige former for dans og ting, der kan spejle og oplys. Det var det, jeg havde. Jeg forsøgte at gøre det lidt hurtigt. Men så har vi jo tid til spørgsmål. Så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, eller gerne vil se nogle slides igen, så sig bare til. Ja? Jeg tænker på, når man indretter skolen med de der forskellige fagvagt, har hver klasse så stadigvæk et hjemmeområde, eller er der noget logistik, der skal op, når man sådan skal booke et fagvagt, eller hvordan er tanken der? Ja, altså hvis man sådan tager de helt analytiske briller på og ser på, hvordan en udskolingsafdeling, fordi det er der, vi primært arbejder med det, hvis man ser på, hvordan en udskolingsafdeling, den er, lokalerne er belagt i løbet af dagen, så er det en meget, meget lav belægningsprocent af alle personaler. De har jo alle mulige de har jo alle mulige fag i forvejen, også det er idræt og fysik og biologi og hvad der skal være. Så derfor så kan vi minimere antallet af lokaler og så til gengæld gøre plads til nogle fællesarealer. På den måde så får man også alt det sociale liv ud af klasserne. Det bliver mere fagligt orienteret. Og alt det sociale liv, der foregår med hvem er nu kæreste med hvem, og prøv lige at se hende derovre, der godt nok lækker, og han har nogle fede bukser. Det får man ligesom flyttet et andet sted hen, som er stemt til sociale aktiviteter. Så fagligheden, det bliver ligesom mere udpræget i de der faglandsresultater. Så det er sådan, det er sådan lige en meget kort beskrivelse af, hvordan vores tilgang er omkring det at etablere faglands. Så nej, alle klasser har ikke klasselokale. De aktiviteter, som klasselokale understøtter, når ikke det undervisning traditionelt, de flyttes et andet sted. Yes, er der flere spørgsmål, Martin? Ellers så... Ja. Det er jo i forhold til de der gange, i forhold til platterunderlag og sådan nogle ting, der ser jo lige, hvordan man selv omkring det. Er det også etableret lidt for Ja, altså nu har vi jo, man kan sige, der er jo sådan mange, altså hvornår skal der falde underlag ud, og hvornår skal der ikke? Altså det er jo noget, som vi sådan prøver at udfordre af forskellige folk omkring, ikke? Altså, så jo, der har vi nogle udfordringer. Det er en ret spændende sådan diskussion. Altså man kan sige, gymnastik og ikke falde underlag under det. Så hvorfor skal der være? Ja, det er også mange tider, hvor man åbner op for gymnastiksalen i frikvarteret. Altså hvor børnene gør væk og spiller. Ja, det er det. Altså der er rigtig mange. Der er mange af de der grænseflader der, som der er så ret interessant at arbejde med. Så vi har løst det nogle steder, men ikke alle steder. Godt. Martin, det var rigtig spændende. Jeg tror, det var også med til at udfordre lidt vores tankesæt om, hvad der egentlig er